Nu skal det lige handle lidt om telte, rejsetelte eller fastlæggertelte, hvad du vil. Gode gammeldags telte, men de her er alligevel lidt specielt. Det er nemlig lufttelte. Og så er der nogen, der vil sidde og sige, jamen lufttelte, hvad er det for noget? Jamen lufttelte, det er for vores vedkommende, så startede det med vores fortelte inden for camperprogrammet. Og i dag har vi så taget deres Iglo-familietelte, kalder vi den. Okay. Fordi hvis vi er Iglo, det kan folk godt huske for betegnelsen, det med rundt og sådan noget. Og så familie, det er fordi mange af dem, de er rigtig store. Men vi har lufttelte i et meget stort program. Jeg tror, vi har mere end 25 forskellige modeller. Lige fra den lille topersonens nemt og komfortabel, passer til motorcykler, 6,5 kilo, komplet med pumper det hele, og pumper op et sted. Og så kommer vi op i, hvor vi har 3-4 personer. Og så er det så, når vi går der fra den størrelse op efter, så har vi det system, at vi pumper ved hver slange, men udefra. Og de er alle sammen i høj kvalitet. Vi har et normalt polyestermateriale, 75D og 150D, og det er altså materialer, der hedder 6.000 med bare vandsøjletryk, så det, der kommer ikke vand ind. Og de er tæbesyninger og alt det her, med masser af detaljer, myggenet og indgang til strømkabel og fast bund i fronten på den, der medfølger og sådan ting. Så kan man tilkøbe tæppe i nogle af modellerne og ekstra præsendinger til det kunder. Så har vi de større familietelte i Haling-modellerne, der findes i to størrelser. Vi har noget, der hedder Oxwitz, og vi har de helt store nye polycotton. Og det er jo en blandingsmateriale mellem polyester og bomuld. Det gør jo selvfølgelig, at inderklima bliver unik. Altså du kan virkelig mærke, at her kan jeg trække vejr. Vi ved jo godt, det kan ånde, ja. Vi ved jo, at polyester har den egenskab, at det er tæt. Og det betyder, at det er svært ånde i, du skal selvfølgelig sørge for at løfte godt ud. Og det er det prismæssigt er rigtig fornuftigt på markedet, hvordan det er selvfølgelig et dyrt produkt, men ikke dyrt, synes jeg da ikke, hvis man vil det her, og så er det måske også derover, vi er rigtig familietelte. Men det er et unikt, fantastisk produkt, eminent gode priser, og vejer ikke meget, ufatteligt nemmere at sætte op, altså det er punkt 2, 3, 4 steder. Inden for en halv time, så er der klar til, at hele familien går i gang. Så det vil sige, at der er ikke nogen kamp om teltstængerne her? Her bliver det heller ikke væk. Her kan man ikke blive skilt, som vi plejer at sige. Det er helt fantastisk. Vi har også mange af de samme modeller i stangteltet, så det er ikke fordi, vi har sagt nej til stænger. Og det er selvfølgelig noget med prisniveau. Altså det er klart, du sparer måske 20-30%, hvis du vælger et stangtelt, og også samme materiale. Men vi må bare se, at vejen er ikke stænger, synes, efter vores mening. Det er luft, fordi at, selvom man vil kampere i Iglo-familie, og det skal vi ikke gå til en skamme, fordi det er faktisk et meget voksende marked for øjeblikket, fordi igen, vi snakker bilstørrelse, og tit bliver mindre, og her kan man komme afsted med en lille bil, og med stor telt, så man føler sig rigtig lækker, og med 2, 3, 4 sovekabiner i, så man kan være alle de mennesker, man skal være. Er det ikke også mange gange, hvis man har campingvogn, og børnene begynder at blive store, så er det måske en god idé at give dem sådan et lufttelt, de kan sove i? Det vil de synes, der er anderledes. Jo, altså det ser vi jo også, når det er teenager. Og tit, hvis du skal måske lidt mere sjove steder hen, så vil de godt med, men de vil ikke ligge ind mor og far. Og så kunne det jo være en mulighed for det her. Men vi må også sige, at det her det er jo ikke sådan lige et festivaltelt, lige den, når vi snakker luft, for så er det mere over vores stangprogram, hvor det er mere prismæssigt den vej igennem. Fordi vi starter ved 22,95 og op efter, og det kunne godt være, at det er en festival, der var lidt trælser, og efterlade det. Ja, det er jo okay. Det var måske bedre 600-700 kroner selv, og dem har vi også i den marked der. Men hvis vi skal sige noget unikt, så er det vores kampe R-telte i Iglo og familietelte.